Henrik Mkhitaryan kan for 7. år i træk kaldes årets fodboldspiller i Armenien efter en soleklar afstemningssejr. Henrik Mkhitaryan har i den seneste årrække været et fyrtårn i armensk fodbold, hvor ingen andre er i nærheden af Arsenal-spillerens niveau. Det illustrerer sig, at Mkhitaryan nu for 8. gang på 9 år er kåret til årets spiller i Armenien, kun i 2010 glippede kreatøren den fornemme hæder. Mkhitaryan fik ved den årlige afstemning om prisen 190 point. Den nærmeste konkurrent fik til sammenligning 35-29, og i Mkhitaryan skiftede i januar fra Manchester United til Arsenal, streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu. Er Kasper Baunsgaard til toppen, til over.